Hej venner, velkommen til vores AskMe. Ja, vi vil begynde at svare spørgsmål nu. Ellen, nej vi kan ikke sige navn. Nej. Hvem er jeres bedste veninde? Det er vores mødre. Vores mødre er nogle rigtig skønne kvinder. Det er lige mig. Yes. Og bedste ven. Jeg har mange bedste venner. Der er vildt mange. Men Frederik, du er en af dem. Det er du også, Christian. Bacon vs sex. Jeg tror vi begge to er enige om det er sex. Det er jeg også rimelig sikker på. Hvad laver I i jeres fritid? Spiller fodbold? Også basket. Det er jeg faktisk blevet helt vild med. Basket, du skal også vildt. Mm. Single eller forhold? Vi er begge to singler. Hvad synes I om piger, der bruger makeup? Det, altså, hvor meget de bruger. Selvfølgelig, altså hvis de bruger sådan 10 ton, så gider vi ikke noget med at gøre det svært. Skal I til Justin Biebers koncert? Og hvis jeg, hvor skal I sidde? Jeg skal, Frederik skal ikke. Han er rigtig ked af det. Men jeg skal stå på de normale ståpladser. Ja. Så det skal nok blive hyggeligt. Jeg skal bare sidde hjemme i sofaen. Nå jo, og vi skulle huske at sige, at Karoline Milling er Odense dejligste pige. Det kan du tro, hun er. Det skal vi huske at sige. Yep. Brunetter eller blondiner? Jeg er ligeglad. Det er også. Bare personen er god på alting godt. Jeps. Hvordan er jeres drømmepige? Vil du tage den først? Det vil jeg. God personlighed. Hun må også gerne se køn ud. Og man skal kunne grine sammen med hende. Det er virkelig vigtigt, synes jeg. Det er det i hvert fald. Hun skal have humor. Og ja, det er bare det. Præcis. Altså, jeg synes det der som med Frederik, det der med god personlighed og sød og... Det selvfølgelig godt se godt ud. Det skal jeg ikke. Men jeg rigtig godt lide, når en pige er genert. Næste spørgsmål. Lakrids eller chokolade? Der må jeg sige chokolade. Det kommer an på hvilken chokolade der. Ja. Naturlig eller makeup? Naturlig. Men det er også pænt nok med makeup. Altså nogle piger de er jo rigtig kønne med makeup. Ja. Så hvilken by kommer jeg fra? Vi kommer fra SVB, Svendborg 5700. Det er ikke for sjov. Nej. Hvor høj er I? 71. Hvor gamle er I? Vi er 14. 14. Små drenge, sådan er det. Det er det. Christian, kan I ikke snart lave et af de der live shows, noget som I lavede i går? Det kan vi da godt blive enige om. Altså, jeg synes det var rigtig hyggeligt, og tak for alle de søde piger, som skrev alle de søde ting til mig. Det varmede rigtig meget. Det gjorde det. Så skal jeg sige, hvad du var så søde. Vans vs Converse. Converse? Ja. Yeah. Har du nogensinde haft sex? Jeg har. Jeg har ikke. Det skal du glad for mig. Bare vent. Hvorfor kommer du, I, ikke til Middelfart? Fordi Middelfart er langt væk, dude. Andreas Kaspersen spørger, hvad synes I om mig? Andreas, prøv at høre, dude, nu kan vi ikke snakke med dig. Andreas, du er en super rar fyr. Jeg har kendt dig i 11 år. Tal cool. Jeg savner at bo i samme by med dig og være sammen med dig hver dag oppe i skolen og sådan noget. Jeg kender dig ikke så godt. Eller Andreas hedder det. Men du virker som en rigtig sød fyr. Jeg var rigtig meget godt om dig. Olli vil den først spørge, hvad synes I om mig? Olli, vi kommer til at savne dig så meget. Ja, du er bare så sød. Du har altid været sød for at lide, da du kommer, Olli, selvom jeg ikke kendte dig. Jeg kan huske, hvordan du sagde, alt det du sagde til den Lene. Det var kraftigt med godt, mand. Men vi vil ønske dig held og lykke i OB. Ja. Vi ved, du kommer langt, og jeg vil glæde os til at se dig i fjernsyn. Det glæder jeg mig til. Så vil jeg sige, Olli. Kommer I snart til København? Måske. Det kan godt være, at vi tager en tur ind til Strøget, men vi skriver til, eller hvad vi gør. Dule eller naturlig? Naturlig. Jeps. Det sjoveste, I nogensinde har lavet? Der er mange sjove ting. Det er kraftigt er meget sjovt. Så det er jo svært bare at finde én ting. Men skal vi tage én ting? Det kan vi godt. Jeg skal bare lige hurtigt komme i tanke om noget sådan. Jeg har haft mange gode minder på fodboldbanen. Ja, der har jo faktisk så rigtig meget sjovt. Det har jeg i hvert fald. Sammen med Mikkel og Simon. Og Tobias faktisk også. Ja. Haft rigtig sjovt. Hvor høj er I? Nå, der har vi allerede svaret på. Vi er 71 sådan cirka. Jeps. Yndlingsbutik. Fedt og guf. Masser af slik, det er skønt. Vi skal også svare på dem. Springer over. Kage. Nej. Det smager ikke godt. Det er totalt overvurderet.
Hvad synes I om Justin Bieber? Cool fyr, cool musik, cool stil. Han er nice. Han er rar. Han er rigtig nice. Det er han. Hvad er det bedste, I ved? Frederiks fars lasagne. Den er kraftedeme ret, Det er lige mig. Beskriv smagen af mælk. Den er du god til, Frederik. Kom. Ja. Smagen mælk, den, hvis man tager den sådan ind i munden, ikke, og så man gør sådan... så smager det sådan surt. Og det er ikke rart. Det er virkelig irriterende, det er sådan, hvor man bare tænker, spyt det ud. Så det er ikke så dejligt. Altså, man kan godt sådan bare drikke det, ikke, men det smager faktisk lidt surt. Ja, det var et dejligt foredrag om mælk. Ja, det var så lidt Jana Lund. Hvad lavede vi tidligere i dag? Jeg snakkede bare med nogle venner og sådan noget. Jeg var i Odense sammen med Jeppe og Kutjem og Jens. Skud til jer 3 drenge, tak for en hyggelig dag. Beskriv jer selv med 3 ord. Ved du, vi har tænkt os at bytte den om, så han beskriver mig, og jeg beskriver ham. Okay, jeg kan bare starte. Du starter. Okay, du er sød, du er rigtig sjov, og så er du bare en flot fyr. Ja, Frederik, du er rar. Det er jeg. Man kan stole på dig 100%. Så er du lidt handsome. Det er jeg rimelig handsome piger. Hvordan er det at have så mange stalkers? Det kender jeg ikke noget til. Det gør jeg ikke. Jeg er ikke stalkers, jeg er followers. Har I svært ved at finde den rigtige pige, som ikke bare vil have jer for jeres popularitet? Nej, overhovedet ikke. Det vil også Altså, jeg har ikke prøvet noget endnu overhovedet, men det håber jeg da aldrig nogensinde, jeg kommer til. Det vil også være ulækkert. Det er ikke særlig fedt at gøre. Nej, det vil være rimelig nederen. Vil I være kendt? Altså, hvis vi er kendt for noget godt, så kan det da være rart. Hvis det var noget godt, vi var kendt for, så ville det være dejligt. Hvis det var dårligt, så ville det ikke være så rart. Hvad vil vi være, når vi bliver ældre? Rollatorbanden. Vi bliver rollatorbanden. Yes, vi ruller alle plejehjem. Ja, rollatorbanden, det er bare det bedste, man kan være, når man bliver ældre. Lyserød eller blå? Blå. Vores rollator skal også blive blå. Ja. Facebook vil have formspring. Ja, bare Facebook. Jeg ved faktisk ikke så meget om formspring. Facebook 100%. Jeps. Har I Snapchat? Hvis ja, hvad hedder I så? Jeg har ikke Snapchat, men Frederik har, og han hedder Freddy Nader. Du ved selv, hvordan man står til Nader. N-A-T-I-O-R. Ansøg ham, piger. Er I forelsket? Nej, vi er 100% single. Ja. Dang Nguyen spørger, hvad vi synes om ham. Og Dang, du er virkelig en fantastisk ven. Du er en og jeg savner dig. Vi savner dig rigtig meget. Ja, men vi snart finde en dag. Du har travlt med fodbold og alt det der, men vi håber, du har det godt. Vi kan finde en dag også. 100%. Ja. Hvad er det første, I lægger mærke ved en pige? Altså, det første, jeg lægger mærke til, det er vel udseendet. Ja. Det er det jo. Det er jo altid, man ser jo altid, om de ser godt ud. Selvfølgelig. Altså, det gør de, altså det er der jo fleste, det gør. Og så kan man hen og snakke med dem, hvis man har lyst, jo. Og så kan man se, om personligheden også er okay. Og det plejer som rent at være, men ja, det. Der er også nogle, der kan være rimelig irriterende, og dem har vi ikke noget med at gøre. Nej. Så spørger min søde fætter, er Frederik en bad boy? Og det kan du tro, Olli. Olli, Frederik er den sygeste bad boy. Piger, pas på. Ja, og Olli, du sagde mig også, en bad boy. Du er rimelig slem. Alle pigerne skal også gå ned og ansøge Olli. Olli var Elnegård Larsen. Find ham på Facebook, piger. Sød dreng. Ja, når I ser en rigtig flot dreng, så har I fundet ham. Yes. Røv eller patter? Altså... Begge dele må godt være. Altså, begge ting, det er da helt fint. Ja. Hvad synes jeg om Jeppe Vest? Altså, jeg har kendt Jeppe siden 4. klasse nu, og han har været min bedste ven i... Jeg tror, det var 2-3 år. Men jeg begyndte at være rigtig meget sammen med ham igen og sådan noget, han er bare totalt cool. Du er rigtig cool for Jeppe. Skud til dig. Ja, jeg snakker ikke sådan helt meget med dig, Jeppe, men du virker rigtig flink. Jeg har snakket med dig et par gange. Der har du været i hvert fald rigtig flink over for mig. Så du er bare dejlig. Cool fyr. Dejlig Jeppe. Så spørger min kære bror, hvordan er det at have sådan en dejlig bror, Christian? Frederik, du kender selv svaret, du har jo mig. Jeg elsker dig. Skud til Frederik Elnegård. Gå ind og find ham på Facebook, piger. Så dreng. Synes du det mainstream at have Instagram? Dude? Nej. Det er det ikke. Det er ligesom at have Facebook, jo. Ja. Så hvis du synes det er mainstream af Facebook, så er det også mainstream af Instagram. Men vi synes ikke det er mainstream. Overhovedet ikke. Burger vs pizza. Det gør jo, altså det kommer på, hvor gode burgerne er. Og hvor gode pizzaen er. Cola eller Faxe Kondi? Cola. Cola 100%. Iskold Coca-Cola lige fra fryseren, man har været det i kvarter eller sådan noget. Perfekt, mand.
Helt tynd eller former? 100% former. Altså tynd. Og Marco Freno spørger os, om det ville være sjovere med ham og Dang. 100%. Det ville det. Det ville virkelig være cool, hvis I var med, drenge. Det kunne være rigtig godt. Kom til mig, Marco. Rasmus Stride siger, hils din bror Christian. Frederik, jeg skulle hilse dig for Rasmus. Slik via sodavand. Der vil jeg Altså det er en ond cirkel, når du spiser slik, vil du have sodavand, og når du drikker sodavand, vil du have slik. Ja. Så begge ting vel? Ja. Vil I date en, der var yngre end jer? Ja. Altså hvis man er forelsket, sådan er ja, det. det er det. Hvis man bliver forelsket i hende, så er der jo ikke noget at gøre. Så må man jo bare... Fodbold eller håndboldpiger? Altså jeg kan finde ud af begge sportsgrene, så det kan vel gå lige meget. Ja. Men, nej. Det er fedt nok at spille begge to. Ja. Hvad synes du om bøsser? De er altid så flinke. Det er faktisk rimelig voldsomt, hvor flinke bøsser er. Eller homoseksuelle, hvis vi skal sige det pænt. Ja, så de er vildt søde. Den der homoseksuelle. Må jeres kæreste godt være højere end jer? Selvfølgelig. Altså gør jo ikke noget. Men er lige langt, når man ligger ned, ikke? Fodbold eller håndboldpiger igen? Det gør lige meget. Det var alt, hvad vi havde for i dag, venner. Jeg håber, I nåede videoen. Ja. Det var vores første, så have lige lidt med lydhed med os. Ja, jeg er skud ud til Oliver Ellegaard Larsen. Frederik Ellegaard, Rasmus Stride, Jeppe Vest, Jens Lykke, Kuchim Raksha. Alle jer. Skud til jer, drenge. Kys. Ha' en god aften. Godt nytår. Ja, mand. Hej.